så skal jeg lige have noget træ. Bum, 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 bum. Så skal jeg lige have noget træ, sådan der. Dum, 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 dum. Bum, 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 bum. Dum, dum, bum. Sådan der. Så skal vi se en gang. Fire. Og vi laver en mere. Sådan der, venner. Kan I se? Jeg er lige ved at gøre klar. Jeg er lige ved at gøre klar. De er til mig, dem der. Yes. Og så skal vi lige have de sidste. Vi lige have de sidste. Sådan der. Åh, oh, det tager lidt længere tid. Det tager lidt længere tid. Åh, ja. De er ved at gøre klar. Og så skal vi altså bare, så opgraderer vi virkelig for alvor. For hvis vi skal til at tæmme noget af det, der er lidt vildere og lidt sjovere, så nytter det ikke noget, at vi løber rundt med bue og pil, skulle jeg til at sige. Så er det... Så er det den her, der tæller. Yeah, mand. Og næsten død havde jeg glemt nede i den gamle base. Jeg var nemlig nede i den gamle base for at hente nogle materialer, noget krudt og sådan noget, vi har lavet dernede. Og base har lavet alt muligt her. Det tager vi fat i, når base han kommer med lige om et øjeblik. Men I skal se, jeg har også fundet noget andet. Sådan der. En... Kan vi lige få dig væk igen? Jeg skal også lige se. Jeg skal lige have nogle bøffer. Jeg, som sædvanlig er i gang, så jeg har lige sådan der. Og spiser vi lige nogle stykker. Og så skal vi ned og finde vores lille hest. Jeg tror, vi venter med at afgive den til om et øjeblik. Hvad er det? Åh, en græskar slap dog af. Stribe. Jeg kan ikke finde ud af, hvad for en er min. Det må være den her. Det var min. Åh, de er alle sammen for... Hold da op, der er mange heste her. Nu skal vi bare se. Prøv at se. Og... Så kan vi tage den her frem. Og så er vi ridder. Åh, hvor ser vi awesome ud. Okay, hvor ser du... Du skal ikke løbe ind ad døren. Okay, det er faktisk rimelig svært, det her. Hold da op. Vi tager lige den der væk igen, fordi så ellers kan jeg da slet ikke finde ud af det. Jeg glæder mig så meget. Vi har planer om, at vi på et eller andet tidspunkt lige skal have... Okay, det var ikke det, jeg skulle undgå. At vi skal have lavet en eller anden bane, så vi lige kan lave sådan nogle... Ligesom ridderne gjorde i gamle dage, så de ridderturnerer. Hvor ser jeg awesome ud. Sådan der. Fedt. Jeg glæder mig til at vise bedste den her. Den er, det er ikke en standard en. Det er en bedre en. Jeg skal ikke... Jeg lader være med at sige noget til bedste. Så ved han ikke det, når vi så har turneringen, så er min bare meget bedre end hans. Og velkommen til endnu en omgang Ark Survival Evolved herinde på Ragnarok serveren, hvor jeg i dag kun er bedste med. Ja. Ja. Ja, det er jo kun sådan, mig der i egen person. Total mandefald hos resten af tropperne. Dennis sagde, at han ville være med. Snip, snap, snude der. Og Pau skulle også være med, men han er forhindret af arbejde. Arbejde? Ja. Det er da bare skød. Arbejde. Hvem gider arbejde? Hvem gider arbejde, når man har Ark? Best, hvad synes du, har koldt eller hvad? Du ligner en, der er sådan klædt rimelig varmt på, synes jeg. Rimelig varmt. Ja, men det er, jeg har været udsat for frostskader. Nå, det er derfor, og dårlig erfaring. Det er derfor, at dit skæg er blevet gråt. Ja, og så har jeg klippet nogle får, og så kunne jeg lave pels. Og så kunne du lave pels. Jamen, det er jo alle tider. Ved du hvad, jeg har lavet en gave til dig. Har du en gave? Ja, jeg prøver. Okay, herinde, ja, jeg elsker gaver. Gaver, det er godt, ikke? Herinde i smidien her, der skulle der gerne ligge sådan en fed gun, og så nogle til at skyde dyrene ned med. En fed gun. Nogle tranks? Yes, tranks. Yeah, tranks. Og en long neck. Ja. Du, sådan en har du ikke, jo vel? Lad mig lige se en gang den. Jo, det har jeg faktisk. Har du det? Undskyld. Ja. Ej, så har jeg lavet. Jeg har sådan en, vil du se? Den ligger nede i smittingen. Ah, hvor er du? En grøn en, hvor har du fået den fra? Ja, det er jo... my little secret. Jo, den... jeg fandt en arbejdstegning. Okay, så det du siger til mig, det er, at vi rent faktisk har et blueprint på noget, der er bedre end standard. Og det har du holdt hemmeligt, og ikke lavet nogen gaver til os andre? Nej, jeg tænkte, det var ikke nødvendigt med long neck rifle endnu jo. Jeg kan jo godt lide, når det er lidt... Det er, hvad jeg mener om det. Det er, hvad jeg mener om det. Okay. Jamen, jeg har også... hvis du vil vide det, så har jeg jo også et... et nice svær. Ja, der har jeg kun standard ting.
Du går bare og gemmer alle de gode ting. Ej, mand. Nej, en kammerat. Jamen, det er lidt, det var lidt en ødel. Det var sådan lidt. Jeg havde faktisk knoklet for at få lavet sådan to guns til os, og så nogle frank arrows. Og så er det bare totalt skod. Det er skod. Det er nederen. Jeg synes, nu blinker det på mig igen. Jeg vil lige sige, at det er ligesom om, det blinker i mit ark, og jeg har prøvet at ændre en setting, men det hjalp så kun kortvarigt. Det var mærkeligt. Det var mærkeligt. Okay. De der tranks der, søde svik. Ja, det må du også mærke. Er de alle sammen til mig, eller skal jeg bare tage nogen af dem? Jamen, det kommer. Har du nogen i forvejen? Lidt. Jamen, jeg havde lavet 100, så der var 50 til os hver. Okay, det er måske nødvendigt for i dag. Jamen, ja, det kan godt være, det bliver. Ja, du skal i hvert fald ikke trænke mig med 50 stykker, fordi så er jeg ikke med i det her afsnit. Nej, det er bare roligt. Og jeg skal bruge dig i det her afsnit. Jeg skal bruge en lokkebæst. Men inden vi går i gang, så har vi, altså, jeg har i hvert fald et hængeparti. Jeg er ikke helt klar over, jeg synes, der står mange heste hernede lige pludselig. Kender du noget til det? Nogle af hestene har jeg tæmmet. Ja. For at lave nogle prøver. Og så tror jeg, Pau har været i gang. Nå, han er også. Nå, men jeg spurgte jo efter navne, der kom rigtig mange forslag til navne. Nogle af dem har ligesom givet pigenavneforslag til min mandehest. Dem kan jeg ikke rigtig bruge. Det kan være, at vi kan bruge dem til nogle af de andre. Men GG Gamer, han synes, at min hest skulle hedde Galop, og det synes jeg faktisk var et ret fedt navn. Det var et ret fedt navn. Men jeg vil også sige, at der var rigtig mange andre fede navne, så det var faktisk lidt svært. Det var lidt svært. Ej, nu bliver det aften. Ja. Det er altså virkelig skød. For nu skal vi ud på noget farligt noget, jo. Det er du. Det skal vi, ja. Ja, for jeg har en plan. Jeg tænker, at vi skal. Vi kan ikke lave sadel til Bobbyguard der, eller Bobbyguard, eller hvad den. Men vi har kørt sådan en. Vi har slået alle de vilde dinoer ihjel. Sådan så vi kunne blandt andet få gjort lidt kål på de der 5 milliarder drager. Og nu er der spawnet noget nyt ind. Og jeg så lige, inden du kom på, fløj jeg lige rundt dernede, hvor vi plejede at have gigantoer til at være. Der er nu allosaurer. Og det tror jeg godt, vi kan lære at lave en sadel til. Jeg ved ikke, om jeg kan. Sagtens. Det. Jeg ved ikke, om jeg kan. Det finder vi ud af. Der er øvrigt mad til dig heroppe. Jeg har konkurreret lidt heroppe. Har du grillet? Ja, jeg har grillet. Jeg har grillet helt vildt meget, faktisk. Jamen, jeg har lavet et lille udkøkken heroppe. Det var bare. Det ser vildt godt ud, Bas. Det ser vildt godt ud med det hele. Med det her værksted her, det ser da mega godt ud med pyntebots og alt muligt. Og ja, vi har været helt. Jeg gik amok, og så tænkte jeg. Det ser godt ud. Vi må komme videre, ikke? Og så har jeg lavet en kæmpe smedje her. Eller hvad hedder det? Jeg har set, det har været op og lave lidt metal. Og der er skorsten, og ved du hvad, så kan man. Der er skorsten også. Det lader jeg ikke mærke. Ja, skal du bare se her. Prøv at kigge. Ja, der kommer røg op. Der kommer røg. Og flammer, tror jeg også lidt. Ja, ja. Der er lidt flammer. Jeg skal lige se det udefra. Okay, det kan man ikke se fra træet. Fedt. Nej, men jeg kan se det her, hvor jeg står. Det ser godt ud, det der. Det ser virkelig godt ud. Jeg synes, så ser det ud, som om der er gang i fabrikken. Ja. Jo, der er lige noget bur deroppe og et eller andet, kan jeg se fra sidste gang. Fra sidste gang, hvor der var nogen, der ligesom lavede sjov og prankede mig jo. Hmm. Jamen, det er, når man er lidt fræk over for bedste, så ender man altså deroppe. Ja. Nå, men det er ved at blive nat, og vi skal ud i dagslys, for jeg tør ikke om natten, det er alt for farligt. Så skal vi ikke sige, at vi vender tilbage, når det bliver morgen. Så er vi fresh. Ja, så tager jeg lige en blunder imens. Ja, det gør jeg også. Og vi er tilbage igen. Og prøv lige at se, der er lammekøller. Der er simpelthen lammekølle. Det skulle være bedre end. Jeg har holdt grillfest. Ja, du har holdt grillfest. Det er super godt. Ja. Det skal vi bruge, hvis vi skal tæmme nogle badass. Hvad er dine ord? Dyr. Ja. Og så er der lavet helipad heroppe. Ja, det har jeg set. Jeg har altså flyttet Elvis op, for Elvis stod helt alene. Og Elvis var lidt ked af det, så jeg tænkte. Og jeg skal lige se, der er også et lille drop herhen. Det kan være, at jeg kan få en mega fed ting, og det er ikke kommet ned endnu. Fedt, det gider vi ikke vente på. Vi flyver ned, og så ser vi lidt på de der allosaurer der. Det er lige hernede jo. Jeg synes stadigvæk, vi bor rigtig, rigtig godt. Jeg kan virkelig godt lide det her åbne område her. Det er meget stor fan. Nå, den vej er du. Okay, lige dernede. Ja, dernede, okay. Det er jo dernede, hvor gigantorerne. Der er kommet nogen der. Okay, super du. Jeg er lige efter. Ja. Men jeg har stadigvæk det her flimmer. Vi røg lige af serveren. Den synes lige, den skulle crash en gang. Super. Men nu er det blevet dag, så det var fint nok. Men desværre, det var godt med en skraver. Må jeg lige se. Jeg må lige se, for det har jeg ikke haft før. Så det er sådan lidt, det er sådan en lille bit smule mærkeligt. Det er lidt underligt. Ja. De må lære at leve med det.
Ja, hernede. De står faktisk rigtig godt i forhold til, at vi lige kan stå heroppe på klippen. Og der tror jeg ikke, der er noget farligt, og så kan vi lige plaffe løs på dem. Ja, ja, nu har vi jo ikke de andre med som lokkeduer. Nej, det har vi ikke. Det var lidt ærgerligt. Det er lidt ærgerligt. Men nu kan vi jo, nu ved jeg jo, at man kan slæbe rundt på dem, så kan vi jo tage dem med herover og skyde ned. Okay, det kan godt være, at det kan blive svært at ramme dem heropfra. Jeg skal i hvert fald passe på, at jeg ikke falder ned her. Åh, de er lige der. Åh. Åh, jeg skal lige skifte. Okay. Det kan godt være, at det er svært at ramme herfra. Aha. Okay, den blev siddende der. Okay, det er godt nok langt væk, dem der. Ja, det er det godt nok. Men du er velkommen til at prøve at gå tættere på. Der fik jeg den ene der. Så har vi fået deres opmærksomhed. Så kommer de tættere på. Kommer de så tæt på, at vi ikke kan ramme dem? Åh, det er ikke helt tryg ved. Det er ikke helt tryg ved, Bæs. Jeg prøver lige at se, om man kan finde noget andet. Hvorfor en skyder vi på? Jamen, jeg tog den højeste, faktisk. Du tog den højeste. Hvor min kikkert? Det er den med flammerne. Ja. Jeg rammer ikke en meter. Det er den med flammer. Det fungerer ikke, det her. De står under træet. Ja. Ja, den ene er så kommet ud. Det kan være, at vi skal prøve en anden taktik. Det kan være, at du skal komme op, samle mig op, og så eller den gode gammeldags. Ja, og eller også skal ja, og så det kan vi prøve. Vi kan lige starte med det. Så flyver vi lige ned. Og jeg holder fingrene væk fra klamperne. Yes. Og stop bare der. Kan du stoppe der? Det er super. Ja. Sådan der. Nu tager jeg bare den ene først. Det kan godt være, at vi bliver nødt til at bytte om, fordi du skal bare blive vi bliver holdende her. Ja. Okay, nu flytter de sig lidt langt væk. Hvorfor skal de derinde og stå? Det er fordi, de er jo ikke dumme, vel? Og jeg rammer ikke en meter. Hvad skal du? Der. Hvor skal vi hen? Hvad skyder vi på? Den nu stop, nu tager jeg den lige nedenunder også. Okay. Sådan der. Det er de to low levels der her. Ja. Ah. Hvordan kan man ramme siden af? Så får man hurtigt brugt 50 start. Okay, nu kigger jeg ind. Det gør man altså. Kan vi dreje lidt rundt? Jeg kan ikke se noget lige nu. Ja, det er fint. Det er fint. Det er så ikke så fint. Vi bliver nødt til at dreje lidt igen. Det gør jeg et eller andet. Jeg kan ikke se noget. Sådan der. Det er fint. Jeg fik den. Ah, ikke for tæt på. Ikke for tæt på, Bæst. Okay, lidt op. Ja, lidt op. Ja, det er godt nok til at stoppe. Åh, dumme fugl. Det er ligesom om, at det er ikke så nemt, det her. Lige nu kigger jeg bare ind i din fugl. Du bliver nødt til at prøve at flytte din fugl en lille smule. Sådan der. Stop. Hold. Åh, så kigger jeg ind i din mavefugl igen. Det er det der gammelkendte problem, vi har haft mange gange. Ja, det har vi haft mange gange, det der. Jeg kan ikke se noget som helst. Jeg kan kun se indersiden af Elvis og din bagdel, tror jeg det er. Du bliver... Okay, ved du hvad, vi bliver nødt til at lokke den ud derfra, på en eller anden måde, så. Du bliver nødt til at flytte dig i hvert fald. Altså flytte fuglen, mener jeg, selvfølgelig. Sådan der, vi holder lige stille der. Ja. Hvordan kan sådan nogle dumme dyr finde ud af, at de skal gå under et træ? Det ved jeg ikke. De er så øjensynligt ikke helt så dumme. Jeg skyder lidt på dem begge to. Ja. Det gør ikke så meget, fordi så kan trankene, de kan nå at virke. Ja, nemlig. Okay, den ramte jeg ikke. Grå. For dagen, så skulle den lige flytte sig ligesom jeg. Ja, ind og ud. Sådan der. Det er ligesom om igen, at det har det lidt problemer med, og sådan der, nu fik vi den igen. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor mange darts de skal have, de her. Det er også bare fordi, det er så lang tid siden, man har tæmmet dem på... Med traditionelle ting, ja. Nå, vi skal lige vente på, at de kommer ud. Jeg kan heller ikke huske, hvordan deres torpor er. Jeg kan ikke huske noget som helst.
Hvor blev den gode af dem af? Den high level. Den ene af dem her er 25, og den anden er 85, tror jeg det er. Okay. Kom så ud igen. Kom så ud igen. Det er ligesom om, at den sidste væk rigtig ud at lege. Eller så er der stok derinde. Det kan nok. Jeg prøver lige at se her. Jeg har nok den her. Er det ikke min super fede kikkert? Nej, jeg skifter lige kikkert. Ja, der har jeg. Nå, for det er sådan en, har jeg ikke lavet. Sådan en, der kan se, hvor meget torpor de har. Det kunne være meget rart at vide, om vi overhovedet nærmer os et eller andet. Eller om jeg bare hænger her. Ja, det er med det. Og skyder vildt forgæves. Jeg kom bare ud igen. Jeg hænger lige her. Der. Okay. Den på 25, den har 2.400 torpor. Den er nået op på 1.800. Hvad er det for en af dem? Det er den på 25. Jamen, jeg kan ikke se. Hvad farve har den? Er det en brun eller en grå? Det var et svært spørgsmål. Står de sammen. Jamen. Det er det, fordi jeg ser kun en vinge. Det er den grå. Okay. Så den grå er tæt på? Den grå er tæt på, ja. Meget tæt på. Der er 2.400. Ja. Det er fint. Stop. Den ene er jo... Okay, den anden er 85. Der er lang vej nu. Ja. Og jeg tror, at den anden, der er derinde, den er... Den er 135. Eller sådan. Ja, jeg har... 7 darts tilbage. Se, der ramte jeg den, men det var ligesom om den ikke registrerede det. Ah, 4 darts. Så håber jeg... Så, det, jeg tror ikke, jeg tror ikke, det lykkes for os det her. Jeg kan smide nogle darts ind på fuglen, hvis du kan få fat i dem. Jeg kan ikke huske, om jeg kan få fat i dem. Kom nu herhen, din grå satan. Jeg vil også sige, at jeg misser nogen. Nogle af dem misser jeg, og nogle af dem er det bare spillet, der misser. Jamen, I må gerne komme herhen. Der er en glitch der. Sådan der. Nu prøver jeg at koncentrere de sidste dart omkring den sidste dart omkring den grå. Jeg har ikke flere darts. Kan jeg få fat i noget for fuglen? Ja, det kan jeg godt. Sådan der. Sådan. Skal jeg lige kigge med... Men det kunne være, at jeg skulle... Hvis jeg nu har haft en bedre gun, så havde det selvfølgelig været en lille smule nemmere, fordi så havde det virket lidt. Så er den grå nede. Så er den grå nede, ja. Ja. Den grå vil du have med... Vil du låne min gun? Ja, det kan godt være, hvis vi skal... Er det de eneste darts? Ah, du har flere darts, ikke? Nej, jeg har flere darts. Ja. Yes. Jeg lægger lige min... Gun ind der. Ja, jeg tager den næste gang. Sådan der. Sådan der. Uha, den har 6.000 i torpor, og det er jo kun på 1.700. Ja. Ja, det kan være, det hjælper lidt. Nu skifter vi gun. Men så har vi altså stadigvæk den store af dem, ja. Ja, det må vi lokke væk. Det må vi lokke væk. Yes, du nærmer dig 2.000. Du er på 2.000. Ja. Jeg kan godt se, at det bliver lidt et problem at få den store ned også med de her darts her. Og jeg kan også se, at det tager rigtig lang tid. Jeg tror, at vi siger, at vi er tilbage, når vi forhåbentlig har fået lagt de her dinoer ned. Så vi ses om et øjeblik. Yes. Holy moly, de er altså svære, de her. De farer rundt som jeg ved ikke hvad. Vi har simpelthen brugt over 100 tranks. Trank darts, og nu er vi heldigvis har bedst pile, buerpil med. Fordi, 5-8. Det er altså ikke så nemt, som det har været. Kom så frem, så jeg kan se dig. Kom nu frem, så jeg kan se dig. Kom nu. Der er god mad i vente. Sådan, der fik jeg den. Okay. Jeg tror, det er en eller to pile mere, så har vi også den. Vi skal 5, også lige holde... Der mangler 100. Sådan der, der fik vi den. Nu har vi... Der og jeg skyder lige en i den der over os. Sådan der. Nu skal vi op. Vi har en plan om, at vi prøver at lokke den anden væk. Og ja, det kunne jeg eventuelt gøre bedst, mens du flyver hjem og henter noget af det der dejlige mad. Yes, upsi. Det gør jeg. Hurtigt hjem. Så må jeg se, om jeg kan lokke den anden væk. Så har vi også brugt alle ressourcer. Kom så her. Kom. Kan du komme efter mig? Kom.
Kom så, lille allosaur. Okay, den står bare der. Jeg tror faktisk, den er stok. Jeg tror faktisk, den er stok, som i stok. Jeg prøver lige at lande. Så har du skyde en pil i den. Ja. Og den kræver jo... Jeg så ikke engang, hvor meget torpor den havde. Jeg kan skyde pil i den. Tag nogle flere pile. Vi har masser af pile. Masser af buer okay. Inde i skabet. Inde i mit skab. Det vil sige, det er inde i det der hus, hvor vi har sengene. Okay. Længst over mod muren. Der er der masser af pile. En million. Masser af pile. Yes. Og nogle buer. Jeg prøver at trænke den her ned imens. Så hvis du tager det med, så prøver jeg at trænke den her ned, og så satser vi på den bare stok der, og ellers er det en kæmpe katastrofe. Og så ses vi om et øjeblik, når den her forhåbentlig også er nede. Åh, det bliver stort det her. Det bliver kæmpe. Yes, det der falder op, det har bare været, jeg kan godt sige, venner, det har bare været helt sindssygt. Det har været fuldstændig sindssygt. Den har bare 43 tilbage i liv. Åh, vi må bare stå. Nå, nu skal de have noget madbæst. Nu skal vi have noget. Jeg glemmer ikke. Hold op. Det var bare tæt på det her. Vi måtte skifte bue til den dårligere bue og sådan noget, fordi ellers så var den død. Det var lige på et hængende hår. Hvorfor kan jeg ikke komme ind? Jeg kan ikke... Hvorfor kan jeg ikke... åbne den her? Næh. Sådan det. Jo, det kan jeg da godt. Jeg kan godt komme til den. Okay. Du skal bare stå her, hvor jeg står, så kan du godt komme til den. Den der får lige lidt... Jeg tror, vi skal have mere det går stærkt, det der. 85'erne er tæmmet næsten. Den skal have to hapser. Den der er tæmmet. Det går virkelig stærkt, det her bedst. Jeg tror, du skal bruge 3 eller 4 til den her vilde af dem. Kan du komme ind i den nu? Sådan, jeg skulle bare stå det rigtige sted. Ja, det er lige det. Mand. Vi får vores egen Allosaur Army. Hvor sindssygt. Hvad er det så for nogen? Nu skal vi se en gang. Det er en mand, en dreng og en dreng og en pige. Så vi skal bruge to drengenavn og en pigenavn. Sådan der, så den op 116. Jeg tager lige noget mad for den her og smider over den her gut herovre. Den har tæmmet 25%. Det er jo helt sindssygt. Ej, mand, det er vanvittigt. Nej, vi får vores... Ved du hvad, Svig? Du er sgu et bæst, du er. Ja, det vil jeg sige. Det var rigtig, rigtig sjovt, det her. Fordi at det er lang tid siden, man vi virkelig har skulle bruge noget teknik og sådan noget. Det var ikke bare sådan lige easy peasy lemon squeezy, du. Det krævede faktisk, at vi tænkte os lidt om. Ja. Det var super og så tre godt, på en gang. Ja, og super godt teamwork, vil jeg sige. Bæst, han stod og sagde, nu har han 20 liv tilbage. Ej, nu har han 100 liv tilbage, og har så meget torpor. Og så kunne jeg vil sige, det var lidt snyd, selvfølgelig, vi havde den kigger. For ellers har vi ikke fået den, for så har jeg slået den ihjel. Ja. Det var selvfølgelig lidt snyd. Sådan er det. Man plejer ikke at have sådan en super kigger der. Og de følger alle sammen efter dig, bedst. De vil gerne efter dig. Ja, det er jo klart. Ja, det er fordi, de ikke ved bedre. Og 50% af den er nok... og den har flammer. Jamen, det har den ikke om lidt, fordi så er det den her. Så er det den her, Svigosaurus her. Svigosaurus, som har flammer. Og jeg håber, at vi er gode venner, selvom jeg har stået og fyret. Jeg ved ikke, hvor mange pile i dig. Det er helt vanvittigt, hvor mange pile du har fået og skud og alt muligt. Og nu bliver det aften. Skal vi ikke vende tilbage, når vi er hjemme i basen med dem her? Fordi det bliver vist bare easy peasy. Og sige, at vi ses lige om lidt. Det er det, vi gør. Ja. Vi er tilbage igen. Jeg glæder mig. Jeg har lige givet den har fået et level, og der har jeg givet den i, hvad hedder det, midi damage, den her bandit. Lad os se, 173. Sådan der. Ja, spis. Hapse. Gode dinoer. Den har ikke en chance. Er allerede færdig. Nej. Min fik et level. Fik den kun et level? Min jeg fik tre. Fire level. Ja, min også. Tre level til den her. Hvordan? Hvor de fede, mand. Nøj, bedst, det bliver sjovt nu. Hvad siger vi? Haps. For, kom her, for. For, kød. Haps. Og så fik vi lige din Allosaurus. Slå et for ihjel. Og jeg har masser af for. Hvor er det fedt.
Men ved I hvad, venner? Jeg tror ikke, vi har tid til mere. Jeg tror faktisk, at episoden er blevet rimelig lang i forhold til, hvad vi plejer. Så tak fordi I kiggede med. Og husk nu at komme med forslag både hos Bæst og hos mig. Bæst, jeg skal lige høre dig en gang, inden vi lukker helt ned. Det her, du har bygget, ligger det på noget stream eller noget video, så man kan se det inde på din kanal, hvordan du har bygget det? Nej, det er bare lavet sådan lidt off-cam. Det er jo lavet off-cam. Okay. Det er bare i orden. Men husk nu at tjekke Bæstes kanal ud, og giv ham et sub, og så smid et like, hvis I gerne vil se mere Ark Survival Evolved. Pas rigtig godt på jer selv, og kom med nu med nogle navneforslag. Ja! Yeah. Det var det hele. Vi ses! Hey.